velkommen til Fantastisk Video Podcast. Ja, så er jeg tilbage, og Dennis er væk, så alting skal ikke gå op i en større enhed. Vi har fået lidt nyheder. Vi har ikke fået så mange. Det passer ikke. Vi har faktisk fået en hel del. Men de færreste af dem er sådan noget, det er sådan nummer 4 eller 5 i en serie, og det er ikke så sjovt til med en podcast. Vi har fået Black Hand and Iron Head til 225, som handler om Alexia, jeg tror det er hende der, som er, hvis far, han er leder af et stort corporate empire, og så er han en af verdens bedste superheroes, ikke også? Og hun vil så gerne leve op til, hvad han kan, og hun glæder sig sådan til, at en eller anden dag, så skal hun også være en superhelt og sådan noget. Da han så pludselig dør under mystiske omstændigheder, så bliver hun jo ligesom nødt til at overtage, og det skal være lige nu. Og så finder hun så også ud af, at hov for søren, hun har faktisk en søster, som er ond, måske det på tide, de to samarbejder for at finde ud af, hvad der egentlig skete med deres far. 225, den lyder sjov. Så har vi fået The Overstreet Comic Book Price Guy. Den 50's 20. årgang til 270 kroner. Og sidder man derhjemme og tænker, åh, kan jeg vide, om jeg har nogle tegneserier, der er et eller andet værd? Jamen, så er det jo den her, man skal have for at afgøre det. Det er selvfølgelig ikke sikkert, at man kan sælge dem, bare fordi man har nogen, der er noget værd. Men hvis man tænker, at give vide, hvad mine gamle Spider-Man er værd og sådan noget, så det er den, man kan slå op i. Så har vi fået nogle bøger. Vi har fået Ghost Stories Classic Tales of Horror and Suspense til 160 kroner. Og den indeholder historier af for eksempel så Walter Scott, Charles Dickens, Edgar Allan Poe, Mark Twain og en hel masse andre forskellige. Så en antologisamling med masser af små ghost stories lige op til Halloween. Så har vi fået Over the Woodward Wall af Deborah Baker, som i virkeligheden er Shona Maguire, som skriver som Deborah Baker. Og en lille smule forvirrende at læse alle de her anbefalinger af Shona Maguire bagpå, indtil man fik tjekket op på, at det var en tydelig hendes dæknavn. Den koster 170. Og den handler om de her to børn. Den ene, Avery, han er et totalt intelligent barn. Og han er et totalt perfekt barn. Han gør alting rigtigt, og han brokker sig aldrig, og han er totalt, totalt perfekt hele vejen igennem. Den anden, pige, hun hedder Sip. Hun er også et ekstraordinært barn, men hun er måske ikke helt så exceptionel på den måde. Det ene ting, man kan være helt sikker på, så er, at hun aldrig gør det, man forestiller sig, hun skal gøre. Det er altid noget andet, hun gør. De bor ved samme gade, men de kender ikke hinanden. Indtil en eller anden dag, hvor de pludselig ender med at befinde sig i det her, ved den her stenvæg, hvor de kravler henover, og som havner i den her fantasyverden, og så er det på tide at begynde at lære at kende hinanden og arbejde sammen. Vi har også fået en dansk bog. Vi har fået af Torben Magnil Husum, Thule Singulariteten til 259,95, som er en konspirationskrimi. Hvor meget nazistiske rester er der efterladt heroppe, og hvis folk bliver sendt ud for at lede, hvor mange underlige mystiske eksperimenter er så begravet et eller andet sted som rester efter krigen. Og hvor meget af det er dødt, og hvor meget af det er der stadigvæk gang i. Vi har signering herinde. Lørdag den 10. oktober sidder Torben herinde og signerer fra kl. 12 til kl. 3. Så kom ind forbi og få et signeret eksemplar og sig hej til Torben. Og hør, hvordan det er at skrive en spændende bog. Så har vi fået noget manga. Vi har fået If Witch, Then Witch. Tungen lige i munden her. Det er nummer 1. Den koster 120. Og den handler om ham her, Haruka. Vi prøver igen. Den handler om hende her, Haruka, som har fået en blodtransfusion. Vi prøver igen. Haruka er en fyr. Undskyld, jeg synes det er svært nogle gange med de japanske navne. Det handler om Haruka, som har fået den her blodtransfusion fra den her pige, og som synes, at han vil rigtig gerne vise sin taknemmelighed, men hun bliver ligesom ved med at affeje ham, og ikke rigtig interesseret i at snakke med ham eller møde ham. Og så finder han ud af, at hun er heks, og så tænker hun, ej, så vil han hjælpe hende med at bestå magic school. Så han klæder sig som pige, og indrullerer sig selv i den her skole, og tænker, at han vil hjælpe. Og så er spørgsmålet bare, er hende her Maruna i virkeligheden, hader hun ham i virkeligheden, eller er der en eller anden grund til, at hun bliver en lille smule flustret, når han er i nærheden? Last Round Arthurs nummer 1, også en manga, til 120, også en etter. Så længe Rintaro han kan huske tilbage, så har han været perfekt til alting. Han er lidt af et geni, og alting er nemt, og han besluttede sig for, at der skal en udfordring til. Så når han hører, at der vil komme det her sådan battle for at beslutte, hvem der er Arthurs efterkommer, og her taler vi Kong Arthurs efterkommer, så beslutter han sig for, at han vil bakke, det kan man ikke på dansk, støtte op om den svageste af kandidaterne, Luna Arthur,
det viser sig at være lidt svært. Hun har for eksempel allerede solgt Excalibur for penge og sådan noget. Så hun er faktisk en lille smule en lousy kandidat. Og han er godt i gang med at fortryde, at han nogensinde fandt på, at han skulle back hende. Så har vi fået manga Yokai Stories. Ghostly Tales from Japan til 135. Og den indeholder 7 små spøgelseshistorier. Yokai er den japanske betegnelse for ting, som er sådan overnaturlige spirits og ting og sager. For eksempel det, vi andre vil kalde spøgelser. Så. Og der er selvfølgelig, skal vi se, tegnestil til den ene til den anden, men jeg synes generelt rigtig cool ser den ud. Så hvis man godt kan lide spøgelseshistorier, jeg tænker igen, vi kan mærke, at vi nærmer os den måned, hvor der kommer Halloween i. Så, det var, hvad jeg havde for i dag. Tak for i dag.